Næsten december, og det er snart første søndag i advent. Og hver søndag i advent her på kanalen, der finder du en lille ekstra julede, mega julede video. Det er små vejledninger, det er små juleopskrifter, og jeg kan godt afsløre, at den ene af de små juleopskrifter her bliver på sådan nogle små mega cute juletræer, som man kan hænge op enten på en gren eller måske på juletræet. Så kan godt være, at de skal være grønne, så forsvinder de lidt. Der kommer i hvert fald 24 små ting, og den allerførste søndag i advent, der kommer jeg ind på noget om lidt bæredygtigt julestrik. Og jeg har nemlig en rigtig god idé til alle jer, der ligesom mig ligger inde med en del garn i samlingen, hvor der bare er et nøgle tilbage af, og man ved ikke rigtig, hvad det skal bruges til. Så har jeg lige præcis ideen. Så på søndag allerede, første søndag i advent, kom og se med, så får du ja en glimrende idé til, hvad du skal bruge dit restegarn til her i julen. Og så de følgende søndage, der kommer der en masse andet hyggeligt jule. Tam tam her på kanalen. Hver fredag er der stadigvæk en video, som der plejer at være vanen tro. Så det betyder bare, at der er ekstra op på videoer her. Rigtig glædelig jul. Og ja, god december. Strik en masse. Strik en masse gaver. Vi strikkes ved. Hej hej.